Vi kan lige se, om der er noget lyd, så tager vi lige en lille pedal op. Ej, der er overhovedet ikke noget trutte, de trompeter. Kan I så få dem op til bunden? Helt op til bunden her. Og så skal I sige... Og der er flere trompeter endnu. Ja. Så de voksne kan også få nogen her også. Ja. God. Ja, det er godt. Og... vi lige skulle synge min Tante Anne sang, så har jeg det jo bedst. Ja. Og Tante Bastian, så er det jo, man skal gøre sådan her med hænderne, når man synger Tante Annes navn. Det er mit navn. Ja. Og hvis man både kan have trompet i den ene hånd og gøre sådan her, så må man gerne gøre det, ellers så sætter man trompeten ned på gulvet. Ja. Så hver gang, så gør jeg bare ligesom Tante Bastian. Og sangen, den er jo i sanghæftet. Er I klar? Tante Anne er gammel og grå, og Tante Anne har rynker. Tante Anne har gigt i sin tog, og ondt i sin hals, når hun synker. Alligevel er hun i perlehumør, og elsker at fjase og fjente. Hun spiller trompet, så det kribler og klør, og danser så ofte hun kan det. Trut! Tante Anne er døv som en væg, og Tante Anne er skaldet. Tante Anne har bånd og skæg, og halter fordi hun er faldet. Alligevel er hun så kvik som en prop, og varm som en hånd i en bønte. Hun spiller trompet indtil solen står op, og danser for Tante Anne. Trut!